Ikke fordi det gik så hurtigt til dig. Goodbye, that I'm going to. Okay, here.
Hvad siger det, det der vej? Skal vi tænde op? Hvad siger du, Nils? Jamen, jeg var i sikkerheden. Så kan vi stoppe her. Det er måske ikke det bedste åbnet. Lad os se. Ah, det er helt højt. Det er så.
Hvad er det for nogle bøde, når vi er her, mand? Ja, jeg prøver at lukke ham til, men så sætter det dig bare lige ind. Ej, hvor er det bare, ja. Det der er lige sådan et stykke bøjse.